Vores baggrund for at bede om det møde, vi nu har fået et mødelokale, hvor man kan se i øjnene anden. Forsvarsministeren og jeg har været udenrigspolitisk nævnt i dag, fordi vi fandt det naturligt at orientere udvalget om, eller rettere sagt nævnet, om den seneste udvikling i relationen Danmark, Grønland, rigsfællesskabet, USA, inden Vivian Motzfeldt og jeg i morgen får det møde, vi har bedt om med den amerikanske udenrigsminister, før vi afholdt det møde i Washington i morgen. Om det kan jeg så i øvrigt oplyse, at den amerikanske vicepræsident J.D. Vance har ønsket også at deltage i det møde og vil være vært for det møde, som derfor afvikles i det Hvide Hus med ham som vært og også med den amerikanske udenrigsminister. Og vores baggrund for at bede om det møde, vi nu har fået, har jo været at flytte hele den her diskussion, som jo ikke er blevet mindre anspændt, siden vi var i nævnet sidst, ind i et mødelokale, hvor man kan se hinanden i øjnene og tale om de ting. Og derfor har jeg egentlig ikke yderligere bemærkninger, før vi afholdt det møde i Washington i morgen. Og jeg vil også gerne understrege, at jeg ser på det her med meget stor alvor i forhold til den aktuelle situation, som vi befinder os i. Det har vi heller ikke lagt skjul på fra regeringens side. Derfor er det også positivt, at der nu i morgen finder et møde sted i Washington. Som jeg har bedt om for at diskutere spørgsmål omkring sikkerhed i og omkring Arktis. Derudover vil jeg også orientere om, at vi nu går videre med hele spørgsmålet omkring en mere permanent, større tilstedeværelse i Grønland fra dansk forsvar, men også med deltagelse af andre lande, ligesom vi havde i 2025, hvor vi jo så, at der var andre NATO-lande, der deltog i øvelses- og træningsaktiviteter i Grønland. Så kommer vi også til nu at se det her i 2026, som også en klar reaktion på den udfordring, som Arktis befinder sig i, hvor vi har brug for en større tilstedeværelse, ikke mindst også fra NATO.